Det her er et hus, der i virkeligheden har en enorm integritet. Det Arne Jacobsen gjorde, var, at han ligesom lavede en inderside af huset, som var helt anderledes. Og han endte jo med at tegne stort set alt til huset her. Jeg tror, Arne Jacobsen med vilje arbejdede med det her skulpturelle. Han arbejdede med modpolen i det her hus, som jo er enormt stringent. De møbler, Arne Jacobsen designede her til hotellet, det er jo de ikoniske møbler, som stadigvæk er i produktion hos Fritz Hansen. Han startede med svanen og arbejdede så efterfølgende med ægget. Og så arbejdede han med gryden og dråben, som var de sidste to produkter i familien. Gryden er jo den her lille lounge-stol. Den har sådan et meget smukt, svævende look. Den genintroducerer vi nu i nogle nye overflader og nogle nye materialer i læder og i tekstil, men i det samme klassiske design, som den havde dengang. Gryden er i mine øjne et unikt Arne Jacobsen-produkt, som i virkeligheden i bund og grund fortæller hele historien om det her hus i sig selv. Også enkelhed, åbenhed, alle de ting, som huset i virkeligheden er. Så det er vi enormt stolte af. En stor del af vores DNA ligger jo i den her bygning her. Og jeg er specielt stolt ved, at vi igen kan genintroducere en af de produkter, som i mine øjne er en glemt juvel i Arne Jacobsens kollektion til det her hotel.